Okay, inden vi går ind på den her Minecraft, inden vi går ind på Minecraft-verden fra sidste gang, der skal vi lige starte ud med dagens joke. Mine damer og herrer, det her er jeres kaptajn, der snakker. Og det her er jeres kaptajn, der råber. Okay. For helvede. Så 1.16 pre-release 3. Create backup and load. Fint. Fint. Så laver jeg en backup. Fint. Nå. Nu holder vi, hvor vi sluttede sidst. Men altså, jeg tænker, vi miner efter jern her. Fordi jeg gider ikke, at vi skal finde... det her igen. Det magter jeg med mig ikke. Hvad er det for nogle koordinater, vi er på? Jeg kommer ikke til at installere X-Ray. Det vil jeg aldrig gøre. Desuden så er den her video på... Nej! Som jeg sagde, desuden så er den her video på budget. Så alt andet har vi ikke råd til. Ja. Nu kommer vi tilbage. Vi kommer tilbage. I'm on a highway to kill. Highway to kill. Det er fordi, at jeg har ikke rigtig lov til at synge sangen, som I godt kender navnet på. Og som jeg ikke kommer til at nævne eller synge. Fordi at det vil være rimelig forbudt af copyright-grunde. Det vil være rimelig forbudt af copyright-grunde. Det vil være rimelig forbudt blandt copyright. Okay, men au for send. Au. Lodestone. Så nu går vi bare ind og laver noget af det. Så okay, jeg kan se, det vil blive nat. Det fikser vi lige. Boom! Slut racisme. Fordi i Minecraft, der er vi ligeglade med, hvilken farve et får er. Vi dræber dem alligevel og laver dem om til en seng. Men helt seriøst. Let's be honest. Folk i Minecraft er ikke racistisk. De tager alle får og laver dem om til en seng, lige meget hvad for en farve foråret er. Iron pickaxe. Isn't it iron pick? Ja, det vil jeg da også vide, om det er.
Ja, og i øvrigt, hvem sagde, at du var comedian her? Hvem sagde, at du var komedier? Så hvordan gør vi lige det her? Vi skal nok spare på den her fire charge her. Vi spawn på en sæt. Ja, vi sætter spawn. Kom så her. Yeet. Hvis vi bare lige kan by the way, hvis der er nogle lyde i baggrunden, så vil jeg bare lige sige, at herover der pisser regner det. Så hvis det pisser ned i baggrunden af min mikrofon, så ved I hvad det er. Det er fandme fredeligt. I hvert fald man skal verden være sådan som i Minecraft. Det er så fredeligt. Du behøver ikke at bekymre dig om noget. Du kan bare sit back. Craft en økse. Hak ned i minerne. Yearn for the mines. Ej, nu stopper jeg. Jeg er ikke Jack Black. Nu hvor vi snakker om Jack Black, der har I set Minecraft-filmen? Den er sgu skide god. Den er også inde på Prime nu. Hvis I ikke allerede har set den, så er den inde på Prime Video. Det er ikke reklame. Intet reklame. Det er bare lige noget, jeg gerne vil pointe ud, fordi jeg sidder og spiller det spil, som er ude inde på Prime, så det er ikke reklame. No ads. No ad. Friendly fire. But a highway to kill. Uh-oh. Skal vi ikke lige cover den der op, så der er ingen idioter, du falder derned igen? Så. Ej, nu begynder det kraftigt med at pisse ned i. Altså ikke spillet, men i virkeligheden. By the way, følg mig inde på TikTok. Mit brugernavn er Gamer Julius. Og der er altså et underscore imellem. Bare så I ved det. Men ja. Der. Oh my god, ja. Hader I ikke også bare, når I ikke kan finde noget godt loot i Minecraft? Det er så irriterende nogle. Undskyld, men har du set min bror? Det snakker vi ikke om.
Jeg har ikke set din bror nogen steder. Du bliver nødt til at lede videre. Lad være med at fortælle det for noget som helst. Lad mig fortælle det for noget som helst. Okay, nu begynder det altså at blive lidt ubehageligt, den mængde det pisser ned. Heldig at mit vindue ikke er åbent. Det ville være rimelig dårligt. Okay, ved I hvad? Vi bygger vores hus her. Jeg er ligeglad med, hvad nogen af jer siger. Vi bygger vores hus. Så er det sagt. Okay. Så okay. En, to, tre. Så vi lige får sat den her herind. Reswarm point set. You can only sleep at night or during thunderstorms. Ja, det ved jeg godt. Minecraft er mere fredfyldt, end hvad jeg oplever i virkeligheden lige nu. Jeg ved godt, jeg mener med hånden lige nu, men det er på grund af, at jeg gider ikke at mine sten med en pickaxe. Jeg mener jord med en pickaxe. Det gør sådan lidt ondt i hjertet at se på. Jeg har faktisk nogle sticks. Kul, det gemmer vi lige til senere. Okay, nu okay, nu tænker jeg, at vi har nok cobblestone til at kunne bygge vores hus. Vi har nok cobblestone til at kunne bygge vores hus. Bum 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 bum. Boom, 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 boom.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Ej, for helvede. 1, 2, 4, 6, 8, 10. Vi har brug for 10 træ mere. Følger lige mine ud i siden her. Det er der ikke nogen, der kommer til at opdage. 1. Husk nu, vi skal have 12, så vi også skal have noget at dække det op med. Så. Øj, fuck. Fuck, vi skal skynde os. Skynd. Kom nu. Okay. Jeg er sikker. Ej. Hvor bliver det dejligt at kunne leve i et nyt hus. 3 døre. Jeg skal lige ja, det bliver sgu da mega hyggeligt. Nå, men jeg vil bare gerne sige tak, fordi I så med for den her video. Husk at like og subscribe. Følg mig med TikTok og alt muligt. Gør hvad du har lyst til. Og vi ses i næste video. Siger adios amigos.